Vi kan se. What? Finder en ting. Du kan så langt, men jeg finder en ting. Vi skal hen til den der ude i vejen. Her, du kan gå lidt. Her kan man, far. Kom her. Jeg fandt noget. Far, jeg fandt lige noget. Det ligner i hvert fald, at jeg fandt. Ja. Ja. Jesus. Jesus. Nej, den hoppede af. Ja, det ligner så en ring. Det er stort. Jeg tror, jeg trækkede det. Far. Far. Den kan ikke få det op. Så fast. Så er det helt fast? Nærmest. Der gik det lidt ned. Nej, jeg trækker ikke alt, hvad jeg kan. Der gik det løs igen. Jeg kan godt se noget. Se ligesom en... What? Jeg kan lige over og hente krogen. Okay. Er der nogen, der vil hjælpe mig med at gå over og hente krogen? Far, bilen og hænderne elsker. Ja! Det er en tank fra en knallert. Det er en Yamaha-tank, tror jeg. Det der. Prøv at filme den. Ja. Prøv at se. Ja. What? Knallert-tank. What? Jeg ved ikke, hvad det er for en knallert. Jeg tror, det er en gammel knallert der. What? Den er grøn. Ja. Alt det olie. Hvad det der er. Det er mudder. Wow, hvad? Ja. Det fandt vi lige. Jeg ved ikke, hvad det er. Den putter vi i bønnen. High five. Nice. High five, det er nice det her. Vent, jeg skal lige... Der er mere knaller for noget. Afsted! Mor, det her stykker svamp er hårde. Ligesom mor, de her svamp, det er hård. Ja, god idé, far. Det er en masse idé, jeg har fundet. Jeg har fat i noget. Ja, den har fat i noget. Det er den måske. Eller hvad? Er det en gren, eller? Hvad er det? Der er alle mulige ting. Hvad er det? Det er fra en Rubik's Cube eller sådan noget. Hvad er det? Nej, far. En kæde? En halskæde. What? Vi fandt en kæde. Eller en halskæde. Far, det her er bare... Hvad er det? Det er smykker. Det er alle mulige smykker, vi har fundet. Vi fandt et smykke. Nej, det er et... Ja, det sidder til den her. Nej, vi har fundet smykker. Se. What? For at holde den stille, så kan jeg filme den. Hvad er det? Må jeg gerne tage mine hænder væk? Jeg fryser. Den her, den er ikke magnetisk. Se, så. Men halskæden er. Ja, der er noget på halskæden, men den her er ikke magnetisk. What? Så jeg ved ikke, hvad det her er. Nice. Sådan. Så dem... Vi er spændt. Smykker! Jeg kaster ud, Janne.
Piece of sten. The neighborhood. We can call. Kan du trække ind? Og den er allerede fundet noget, eller så var det bare en sten. Ja, det kan godt være sten. Der er nogle sten derude. Jeg håber, der var noget mere på. Der er noget søm på. Mange. Eller er det søm, eller er det bare sådan noget... Nej, det er bare sådan noget... Hov, der er noget metal. Hvad med alt det der andet? Det er sådan en kluder... Hvad er det? Åh, pas på, du ikke stikker dig på det her også. Den sidder fast, den her metalstykke. Må jeg gerne prøve at se? Yep, det er godt. Meget Jeg tror, ordentligt. at fingrene ikke lige kommer i klemme. Far, er du klar? Ja. Se her. Jeg vil gerne lige hive den af. Okay. Det er For shit. Der er en båd, der er totalt smadret her. Der er en totalt smadret båd her. What? Fandt du en meget stor søm? Ja, den ligger deri, og Ja. så er det andet, det er meget smart, og den her, den er meget magnetisk. Er den da? Er det en stor klump? Det er magnetisk. Ja, det er et eller andet gammelt jern, det her. Ja, det putter vi 100% i. Prøv det i. Der er også nogle... Jesus Christ, den er meget magnetisk. Jeg tror, jeg fik noget op. Ja. Og en lille... metal. Jeg tror, det er en skrue. Hvad fanden er det her? Der er noget... Hvis du går ned og hente den. Jeg tror, det er en gammel skruetrækker, det er. En kæmpe stor bold.